Hvad siger I, drenge? 1-10, hvad er vi på her? Det, som alle håndværk, de godt kan lide, det er, når de inviterer på sodavand eller kage. Så Rebecca, hun inviterer simpelthen bare is, at vi skal smage nogle af de nye varianter her. Det er en hård chance. Ja, det er en hård chance. Vi er. En gang imellem så også håndværk, at vi skal tage den sure chance. Jo. Det er den store opgave, den bedste opgave, vi kan få som håndværker, det er lige at skal smage nogle af de nye ting her. Ja, præcis. Ja. Det er også derfor, det er det perfekte publikum. Ja. Der er 4 nye varianter. Rom karamel, flødebolle, is. Kæmpe god. Så er der Kings and Queen, den smager lidt ligesom kongen af Danmark. De der bolcher. Stracciatella, den er vegansk. Og æblekage med grøn æble og makroner. Det lyder godt. Det lyder bare rigtig godt. Det vil sige, det er den her, vi starter med. Har I set, hvor flot den er? Men mens hun øser op der, skal vi nok lige sige, at vi holder tidslinje. At vi har aldrig misset en deadline endnu, og det gør vi heller den her gang. Heller ikke den her gang. Nej, loftet er op, og vi mangler bare de 2 vinduer. Så er vi klar til åbning her til påske. Det er kæmpe godt. Det er kæmpe godt. Så hvis Paul han får styr over terrasse, så tror jeg, vi er ved at være klar. Stakkels Paul. Det er alt for meget pres på ham. Ja, det må man sige. Jamen, jeg synes, I har holdt godt på. Det er også derfor, nu er I på en is, jo. Det var æblekagen her. Det er æblekage med makroner. Jeg har blevet lovet den mange gange. Du kan bare spille på den violin alt det, du vil. Og det bedste ved Icebreakers, det er jo, der er krømmel hele vejen ned igennem. Okay, den her. Okay, så er vi oppe af Styr dig lige. Gårdholden. Jeg synes, du er lidt... Det er godt. Er det godt? Ja. Men det var fordi, den er dejligt syrlig æble. Det er ligesom min mor, hun laver en æblekage. Ja, en grøn æble. Om vi lige får sådan en god af det der grønne der, så... Ja, det er ligesom i Adams æbler. Jeg vil bare gerne lave en æblekage. Hvad siger I, drenge? 1-10, hvad er vi på her? 8. En 8'er? Ah, den kan vi godt... Jeg vil godt sige 9. Ja, den vil jeg godt være med på, Gårdholden. Hvad er der skal til for, at man får en 10'er? Sådan, så er man helt... Så er man helt ekstatisk. Ja, det er lige, man får guf ovenpå en sådan der, eller hvad? Ja. Grøn æbleguf, ja. Er der noget, der hedder det, eller hvad? Det kunne vi da bare lave. Har du nok insulin med, Gårdholden, eller? Ja, jeg har det ikke. Hvorfor? Så den ligger faktisk ret godt i svinget, den her. Men den er også røvgod. Okay, hvad for en vil I gerne prøve næste gang? Jamen, vi skal da have den der skildpadde. Altså rom og karamelisen. Ja. Smagsbærs flødebolle med rom og karamel. Ja, spangsbæris. Det er altså også noget, der dur. Jeg tror, at vi spiser op i dem alle sammen af Gårdholden. Jeg vil også godt lide det. Det er endda små scoops, jeg laver. Jamen, okay, rom og karamel, flødebolle. Rom og karamel og flødebolle. Så prøv at forestille jer det her, og så med chokoladesauce ovenpå og ekstra chokoladekrymmel. Ja. Ja, det er noget, man bliver meget smuk af. Vi snakker meget om det der guf og det der. Ja. Det var da ikke smagsprøve af. Hvad siger I andre? Den er rigtig god. Den er god. Er den ikke god? Det er rigtig god. Nå, og sådan her. Pas på. Der er nede på en 7,5. Jeg er på en 9'er. I forhold til den anden. Ja, jeg tror også, at nu er jeg mere til en, der er lidt mere syrlig, så jeg tror også, at jeg er nede over en 8'er her. Er man fuld af den her? Måske. Og min chef, han siger, at jeg må ikke drikke i arbejdstid. Men er du ikke din egen chef? Er der ikke nogen fordele ved at være sin egen chef? Hold da vest. Nej, vi skal have en op over 9 af den her, Rebecca, det vil jeg holde med dig i. Den er, Ja, den er altså god. med chokoladesauce der, så tror jeg også, vi trækker den op over en 10'er. Nå, men kan I holde til lidt mere? Bare spise resten bagefter. Ja, det er selvfølgelig ret. Det er selvfølgelig ret. Kings and Queen. Det lyder godt. Ja. Det var jo faktisk... De lavede den, Claus og dem, dengang, at der var kongelig besøg oppe i Thy. Så det er jo faktisk inspireret af vores kongepar. Prøv at dufte til den også. Kan du ikke godt dufte kongen af Danmark? Altså, man skal ikke lige have været fuld dagen inden, for det smager af shots. Men det er rigtigt, den smager lidt af de der blå uler. Det smager både af den, og så af dem der røde og hvidstøvede kongen af Danmark, eller shots. Ej, den bliver jeg godt lide. Er det ikke også lidt en gang? Hvad så er chefen? Gammel folks. Ja? Jeg kan godt se, hvad du mener med, at den smager lidt af shot. Gammel Det var det. Jeg tænkte det. Hvad sagde du? Ronny! Hvad var det? Hvad sagde han? Det smager bare virkelig godt. Og det er det, som gammel siger. Gammelmandsis. Jeg vil sige, at jeg støbte kuglen, når Ronny han sagde den. Der du lige får sådan en brændt mandel ind der, så er jeg... Nej, rigtig godt. Dronningemanden. Kings and Queens. Og dronningemanden. Ja. Ja. Jeg glæder mig virkelig til, at du åbner op, og vi kan få en vaffel med alle de der sovs, vi skal have ovenover. Og i år får vi jo hjemmelavede vafler. Vi skal selv lave vafler. Skal I selv lave vafler? Ja, så prøv at forestille dig at få en hjemmelavet isvaffel Hold. med rom, karamel, flødebolle,
godt med chokoladesauce, chokoladekrymmel og så guf ovenpå. 1-10. Ej, den er også oppe af den her. Der er Der er jeg mere til det andet. Ja. Den ryger under. Det var lidt for gammelmands. Ja, den er lidt gammelmandtagtig, den her. Så din bedstemor og bedstefar? Ja, de vil synes, den er god. Jamen, så er det godt, der er nogle af dem, der kommer og køber en is også. Ja. Ja, præcis. Der skal være noget til alle. Ja, ja. Den her må de godt få. Så hvis du skulle placere dig, Det her, det er en 8, så den her, den er altså nede 7. det var faktisk bedre, end jeg troede. Ja. Det er 6,5. Det er helt på en 6. Ja, det var bare For en for syver. rart, at, På en 7'er. En 7'er. ja, Er du enig, Ronny? det var nok ikke en, jeg ville vælge. Ronny, du har lige sagt, han er gammel, så skal du give den højt point. Og så elsker jeg, at du tager dig i din hårfrakse. Det er rigtigt nok. Og stracciatella. Er I sådan til stracciatella-is? Ja, Ja. Jeg vil jo aldrig selv vælge det, fordi jeg synes, det er kedeligt. okay. Er det bare chokoladestykker der i? Det er bare chokoladestykker og vaniljeis. Og så er spørgsmålet til rigtig mange penge. Om det er almindelig is, eller om det er vegansk is. Det har du lige Det har sagt. du sagt. Nå, ja. Jeg håbede, jeg havde glemt det. Hvad laver man af is af, så, når der er mælk i det? Det kommer an på, hvad for en smag det skal være. Jamen, sådan en vaniljeis her. En vaniljeis, så vil man ofte bruge en risdrik, fordi den er lys i farven. Hvorimod, så har vi også en, der hedder... jeg tror, det er sådan en... Det er med den med saltkaramel i, og saltmandler i. Den er lavet på havre, fordi så får du den der ristede smag ind, så du får den der karamellisering ind i isen. Den er lidt sodavandsisagtig. Ja, den er let. Lidt krystalliseret. Ja, man kan godt smage, det ikke er det samme. Men altså, er Hvad er nu det for noget? Er det lavet, Man kan godt, er det lavet uden mælk, så er det da en... Så, er det, Eller uden fløde, så er det da en ret god is, det her. Ja. så kan man godt... Hvad tænker I den her? Tænker I også, den er med mælk eller vegansk? Det ved jeg så. Det har vi slet ikke tænkt over. Det er nok... Ja, det er nok... Den virker som, at det er en med mælk eller fløde i, den der. Den er også vegansk. Er den også vegansk? Ja. Nej, hvor godt. Jamen, det er det. Der fik du det. Jeg fik Ja. det. Men jeg synes faktisk, det giver sådan lidt en lettere smag, end når du har sådan en... Altså, det er sådan en, du kan Ja, bællevenlig is. en bællevenlig is, ja. Den er lidt frisk i det, og i forhold til... Ja. Ja, men altså er det en vegansk is, så synes jeg, at den ligger helt op i... jeg synes, den her er rigtig god, fordi den er... Ja, den er ikke sådan så tung som en flødeis. Jeg er over 9'er. Hold da op. Den er stadig under æblekage og den der. ja, de er top. Det er top. Top. Altså, flødebolleis og æblekage. De er top. Hvis du skulle vælge en, 4. Flødebolle, ja. Jeg vil også over æblekage. Jeg vil have æblekage der. jeg vil også vælge æblekage. Shit, den er god. Den er rigtig god. Tak. Hvad dato er I, de skal huske at komme herned? 27. marts åbner vi her. 28. marts i Ishuset til nye isvarianter. Så den 27. marts, der skal I ned og se, hvor flotte lokaler de er blevet.